selvom det her i starten af det nye år, en mørk januar mandag morgen, godt kan virke som om, der er rigtig lang tid til sommerferien, så kommer man, før man aner det, og efter sommerferien, der er der rigtig mange, der skal op og skifte klasse op i næste trin. Og for dem, der skifter fra 6. til 7., så er der altså en mulighed for at få en anderledes skolegang. Det er nemlig det, det skal handle om nu, hvor jeg besøger i studiet. Det skal handle om udskolingslinjer i Svendborg Kommune. Og skole- og uddannelseschef Nanna Lohmann, du er. Tak for det. Og vi har også besøg af en ny titel, formand for børne-, unge- og uddannelsesudvalget, Henrik Nielsen. Velkommen til. Tak. Vi skal i virkeligheden 9 år tilbage i tiden, der var du også med ved bordet, Henrik, hvor I besluttede i Svendborg Kommune at lave nogle udskolingslinjer, der havde meget mere fokus på sport. Hvad var det, der fik jer til det dengang? Altså? Det tog jo afsæt i vores Team Danmark-aftale, altså det, at vi blev Team Danmark-kommune, og der er sportsklasserne, som jo er på Nymarkskolen, jo et tilbud til dem, der gerne vil, hvad skal man sige, have et ekstra fokus på deres sportsgren. Så det er de talenter, der har mulighed for at komme op og få noget træning, der sådan er skadesforebyggende osv., samtidig med, at de dyrker deres skolegang. Men det blev jo hurtigt populært, og så var det jo, at man tænkte, jamen, måske er det ikke kun de sportsinteresserede, der godt kunne have brug for at have en udskoling, hvor der er fokus på deres interesse. Det er der måske mange forskellige, der kan. Og nu er op at have rigtig mange forskellige udskolingslinjer. Hvordan er turen været dertil? Altså, hvad er det, der har gjort, at I sagde, det her, det skal vi holde fast i? Det er jo kommet som initiativer fra skolerne. Først var det jo på Tåsingeskolen, at man tog initiativ til science-klasserne. Og det har været en kæmpe succes. De kører jo nu på tredje år og skal have eksamener for deres elever her til sommer. Dem, der startede i tidernes morgen, 1920, var det jo så. Så har det også inspireret nogle af de andre skoler til at se på, jamen, har vi noget, vi sådan særligt gerne vil dyrke, tilbyde eleverne i Svendborg Kommune. Og det er jo vigtigt, at de her udskolingslinjer, det er jo et tilbud til alle vores unge mennesker i Svendborg Kommune. Og Nanna, det er noget med, at der er nogen, der gør sådan, der er rigtig meget umage, for eksempel for at være på science-linjen, som har meget transport for at kunne være en del af det, ikke? Det er rigtigt. Vores elever, både på science-linjen og verdenslinjen, de kommer fra hele kommunen, så der kan være lang transporttid. Men det, der er det vigtige for vores elever her, det er, at der faktisk er et valg, at man kan få lov til at arbejde med lige det, der interesserer en, og få nye kammerater og prøve noget nyt af. Jeg ved det for mig selv, at det man er interesse for, det er ofte det, man gør meget, så det er det, man bliver god til. Altså, hvad gør det egentlig for læringen, altså for hele forløbet, det her med, at det er de unge selv, der vælger, hvilken hest de skal sidde på? Det er selvfølgelig stor betydning. Det er jo for elever, der er særlig motiveret for lige netop den retning, som linjen tilbyder. Men nogle gange, så skal der også et skifte til, for man får ny energi og lyst til at gå i skole. Fordi vores linjer, det handler jo om at bevare lysten og nysgerrigheden og viljen til at gå i skole. Og det kan de. Og lige nu skal det så handle om de mange forskellige linjer, og hvordan du kan komme til at få meget mere viden om, hvad de egentlig har at byde på. Det er om et øjeblik. Først er med god musik fra Lucas Graham og Rehab. Her er Most People. Den er 10 minutter over 8. Jeg har hyggeligt besøg her ved morgenbordet. Det er Henrik Nielsen, der er politiker i Svendborg, og så Nanna Lohmann, der er skole- og uddannelseschef i Svendborg Kommune. Det handler jo altså om udskolingslinjerne, og det startede med sportslinjen for 9 år siden, og det har så bredt sig. Jeg vil tage selv science-linjen på Tåsingeskolen var næste skridt, men nu er der kommet flere til. Verdenslinjen. Sådan lige kort, altså hvad er det, den går ud på? Jamen, verdenslinjen, det er for de unge, som interesserer sig for internationale samarbejder og for sprog og for klima og verdensmål. Hele det her globale udsyn. Så de er rigtig godt i gang med det. Vi kan sige, at vi har været lidt udfordret af corona i forhold til rejseaktiviteter. Heldigvis, der det virtuelle kan en masse. Der er også samarbejder med lokale internationale virksomheder. Så den har udsyn og globalt udsyn generelt. Og hvis ikke Sydfyn skulle have en outdoor-linje, hvem skulle så? Ja, det er fuldstændig rigtigt. Så derfor er det jo også super godt, at vi nu fra næste skoleår kan tilbyde en outdoor-linje ude på Stokkebækskolen. Så det glæder mig meget til at se resultatet af. Og man kan sige, at det falder jo godt i tråd med de erfaringer, vi har gjort os under coronanedlukninger og tilpasninger og undervisning i forhold til coronasituationen osv. Fordi der har vi været flyttet klasseværelset udenfor, og det har vi rigtig gode erfaringer med. Og det her, det bliver virkelig
et outdoor klasseværelse, i hvert fald meget af tiden. Men Anna, hvordan fungerer det? Fordi det er jo ikke sådan, hvis man for eksempel vælger altså verdensmållinjen, at man så bare altså, er i skole fra 8 til 4 hver dag og kun har om verdensmål og den slags. Altså det er jo en del af at gå i 7. 8. og 9. klasse, ikke? Jo, det er rigtigt. Man får en helt almindelig afgangseksamen, når man går ud. Men al undervisning er præget af, at man går på sådan en linje. Så hvis vi eksempelvis tager outdoor-linjen, så vil der være en 2-3 dage, hvor man er udenfor, og hvor man samarbejder med efterskoler tæt på, og med lokale virksomheder omkring Geoparken. Så dansk og matematik og engelsk og naturfag, det kommer ind i den her anderledes form for undervisning. Og så er der også noget med nogle life skills, som især sådan noget, som outdoor-linjen kan. Man skal lære at klare sig i naturen, og man skal lære at kunne noget selvstændigt. Det er sådan lidt efterskoleagtigt, bare fra 7. Det er sjovt, jeg skulle lige til at sige, det lyder lidt ligesom at gå på efterskole, bare man ikke går på efterskole. Ja, og det er helt korrekt. Det er også efterskoler, de kan noget særligt i forhold til at motivere og få skoledagen til at kunne mange ting. Og det er noget af det, vores linje også kan. Og outdoor-linjen og verdens- og science-linjen har i den grad ladet sig inspirere af efterskoleverdenen. Men det er altså rigtig snart, der skal træffes en beslutning. Den 4. februar skal nemlig ansøge om at komme på de her udskolingslinjer. Hvis man ikke gør det, så sker der ikke noget. Så går man bare i sin normale klasse fortsætter der. Men hvis man vil på udskolingslinjerne, så er det den 4. februar. Men allerede i den her uge er der mulighed for at blive meget klogere. Der er nemlig åbent hus. Godt nok er den 24. slags. Det skal det handle om lige om et øjeblik. Inden da er der mere den gode morgenmusik nu klokken 7:15. Her er det Jonas Brothers. Her til morgen, der handler det om udskolingslinjerne i Svendborg Kommune. Det er nemlig den 4. februar, at man skal ansøge om at komme på en af de her linjer, hvis man gerne vil have et anderledes skoleår i 7., 8. og 9. klasse. Det vil sige, det er altså 6. klasses eleverne, dem der går 6. klasse lige nu, der skal til at beslutte sig. Jeg tænker, det er en stor beslutning, når man går 6. klasse. Ja, det er det, og jeg er vildt imponeret over de unge mennesker, der vælger at sige, nå, nu skal jeg starte i 7. Jeg vælger altså lige at skifte skole for at gå på science-linjen, eller verdenslinjen, eller den nye outdoor-linje, eller i en sportsklasse. Men det viser jo bare, at de unge mennesker, de vil gerne. Og det, der tiltrækker, det er selvfølgelig både det interessefelt, der ligger i den enkelte linje, men også det, at man så kommer sammen med nogen, der har de samme interesser, og undervisningsformerne osv., så Det er jeg ret imponeret over. Og det er jo den her uge, der er åbent hus, og det bliver en virtuel affære for alle skoler. Lige på den outdoor-linjen, der både byder også på en virtuel, men også på en fysisk, og det er jo fordi, det er udendørs, så kan det lade sig gøre. Hvad bliver det for et åbent hus? Ja, det har du helt ret i, og det er jo sådan, at outdoor-linjen, det skal jo opleves og mærkes, og det er jo også vores eneste linje, hvor der ikke allerede er nogen elever, der er i gang. For det vil de andre virtuelle åbenhusarrangementer bære præg af. Det er jo også eleverne, der skal fortælle. Men lige netop på vores outdoor-linje, der vil de møde dygtige voksne, som har forberedt sig til tænderne og lavet nogle udendørs værksteder, hvor man faktisk kan få en fornemmelse af, hvad kan den her slags outdoor-linje. Og for dem, der ikke har mulighed for på outdoor-linjen at møde op fysisk, man kan jo være i isolation eller et eller andet, så er der også en virtuel seance senere på dagen. Men det er altså den 12. klokken 5, hvor man skal kigge ud mod Stokkebæk, og man kan opleve, hvad er faktisk en outdoor-linje. Og normalt, når man er til åben hus, altså, så er det jo med mor og far, så jeg tænker, ideen er vel også, at det er hele familien, der sætter sig ned og deltager i åben hus, også selvom det er virtuelt, ikke? Jo, helt klart. Altså, det er klart, at der skal jo være en dialog mellem forældre og så den pågældende elev, det unge menneske, i forhold til, jamen, det her er noget, der giver mening for mig og for os som familie i den sammenhæng. Og det er altså den 11., 12., 13. og 17., at der er introduktionsmøder til at blive klogere på de forskellige udskolingslinjer, og det foregår altså de fleste af dem online. Og det bliver via Google Meet, så det er noget, hvor de fleste kan være med og deltage på den måde. Og det er inde på skolernes hjemmeside, man tilmelder sig, eller man finder adressen og linket til det, ikke? Jo, det er helt korrekt. Det ligger også på Svendborg Kommunes Facebook-side, men de enkelte skoler, der kan man læse meget mere og se et link, som man kan logge direkte på. Og det er altså den 4. februar, der er deadline for at søge om at komme ind på de her udskolingslinjer. Nu har vi jo altså sportslinjerne, science-linjen, outdoor, verdenslinjen. Kommer der flere til, tror jeg? Det vil jeg slet ikke udelukke. Det er jo et spørgsmål om den, hvad skal man sige, kreativitet og så videre, der er på skolerne. Så det kunne være spændende at se, om vi får nye linjer at se. Jeg ved ikke, om vi kan afsløre noget.
Der er ingen nye afsløringer her lige nu. Der. Men noget, du til gengæld måske ikke har afsløret, det er her til sidst, altså, hvad gør det for lærerkollegiet? Det her med, at det er selvfølgelig rigtig spændende for de unge, at de kan få noget, der matcher deres interesse. Men jeg tænker, som lærer må det da også være spændende, at man kan tage sådan spidskompetencen fra sit fag og så dyrke den. Det er der slet ingen tvivl om. Altså, de lærere, som har valgt at være på de her linjer, de brænder jo lige så meget for deres fag, egentlig som alle andre lærere, men de får nogle nye kompetencer og prøver noget nyt af, hvor de i højere grad samarbejder på tværs af fag og gør det mere praksisnært for eleverne. Og det håber vi jo smitter af på resten af livet på skolerne. Og det er i hvert fald det, vi kan se lige nu. Det er meget begejstrede folk, der arbejder med det. Jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I kommer og fortalte mere her, og så er det altså 11., 12., 13. og 17. januar, at der er introduktionsmøder til udskolingslinjerne. Held og lykke med det. Tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.